sammen, det er Peter her fra Rødgrød med Flødegamers, og vi er tilbage i RimWorld. Ja, this is a good, you know, huh? Okay, nu når vi er så dertil, kan I så ikke lige mine det der væk? Jeg kan ingenting se her indenfor, når det er nat nu. That's pain in the ass. Jeg kan også lave nogle værelser her. Eller, jeg ved godt, det her skal være medicstue, og det her skal være fangestue. But I need... ja, det skal jeg kombinere, sådan så vi kan lave det herinde med sådan nogle flere rum der. Det skal jeg lige have gjort, egentlig. Og I er færdige her. Det skal godt. Lave powerkabler til her. Så. Floor, blot, der. Anden ting. Så væk. Her. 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 Og her. Og. Sådan der. Det begynder fandme at ligne noget, nu når det egentlig går så godt, at jeg ikke bliver forstyrret i alle mulige ting, så jeg, hvad fanden man nu kan sige det. Så er det faktisk ret effektivt, det vi lige er i gang med her lige nu, så det er jeg ret tilfreds med. Vi skal lave det her til medic sengen. Det har jeg besluttet for til at starte med, men jeg kan jo gå i gang med at planlægge der væk her. Bum. 3, 4, 5. Ikke sådan? Jo. Så sådan der. Og så skal der være en tomandsgang her. Og så sætter vi bare væk her, jo. Svært er det jo ikke. Nå, mine lige de der ud først. Det kan være, at vi gør dem til originale sengen til at starte med. Hvad nu? En soleflare? Ah, come on! Why hate me so much? Det var da helt vanvittigt. Jeg ser lidt potentiale her lige nu faktisk. Det kommer bare til at være et skævt udseende, men altså det... gør bare sådan, at jeg får en plads mere her. Plus, at jeg er et kæmpe fjols lige nu, fordi det er jo meningen, at de skal komme ind her, og så er det så... der er ikke engang særlig meget, der skal mines, jo. Ved du hvad, det gør vi? Fjern den der. Holy shit, der er mørkt. Pretty much mørkt. Hvor meget metal har vi egentlig efter nu? Fordi som jeg ser, så bruger vi ret hurtigt lige nu. I hvert fald tæt på 100, vi brugte det. Nå, nu er så der lavet færdigt her. Det er fantastisk. Vi mangler bare klof, som så vanligt, for at lave det helt færdigt. Jeg kan høre lyden af, der bliver brændt. Det skal bare ikke komme alt for tæt på, så er det fint. Det må også gerne begynde at regne, når det tordner. Tak. Og der er også noget soleflare. Er det slut nu? Ja, fantastisk. Wow, vi spiser meget indenfor i forhold til lige, hvad vi plejer at gøre lige nu. Men hvad? Det er jo også meningen. Åh nej. 1, 2, 3, 4, 5. Åh nej! Det er pain in the ass, folkens, det her. De er ved at bygge en motorstation. Og det er bare... fucked up.
Sorry folkens, nødt til at stoppe. Ja, ham der, han får altså lov til at ligge hjemme, fordi han går fucking langsomt, og det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke lige nu. Du har slet ikke nogen gun, så vær sød at gå hjem igen. Bum bum. Ja, vi fik dem. They are down, motherfuckers. Det der, det er nice mad. Du skal hjem og lægge dig i en seng, som der er, skal det godt. Så det gør du, de andre her. Hvis I nu siger, at I skal tage dem. Prøv at se her, folkens. Det her, det er luksusmad for dem lige nu. Det er helt vanvittigt. Er det en snakke? Den vil vi gerne have. Den der vil vi også gerne have. Den lille teknisk set også gerne have deres tøj. Også meget metal her, så tag det lige. Det kommer til at være lidt en lang rejse for at hente ting og sådan et eller andet, men gør det lige. Helt vanvittigt. Hvad de havde, og ham der, han påtog sig jo nærmest ingen knups, altså. Det er fedt. Hvad er doktor her? Og du er helt oppe at spise det. Nej. Tag en hel portion med hjem. Jeg gider ikke det der med at bare tage en lille smule. Det er fucking åndssvagt, at I gør det en gang med. Sådan der. Der er luksusfood. Ja, jeg skal også lige så sige, giv ham dog noget forbinding, så vi får løst problemet her. Det skal I bare lade. 53% chance. Fedt, han er allerede oppe på bindingen. Oh shit, det er home zone. Home. Plus er det også stoppet, så... Stop det ild! Inden det breder sig alt for meget. Sådan der. Huh. Skide godt, drenge. Skide godt. I'm so proud of you. Proud? Det er da glad. Det der, det er en irriterende vej, I ikke har lavet endnu. Når jeg har bedt jer om det for sådan... What the fuck? Fuck, man. Hvorfor? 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 Hvad er det, du er på vej til at hente? Nej. Gå tilbage. Holy shit, no. Det bliver kambolage, det her. Det bliver kambolage! Okay, prøv at høre folkens, ikke? Jeg er ikke bange for dem der.
Fordi de er dumme nok til at bare være her, og så er det bare det. Fuck dem. Men den her, ikke? For det første har den mega meget liv. For det andet så har den lige en af de sygeste gun på der, der overhovedet er, som jeg ikke engang kan få. Det er bare sådan noget, de har. Det er fucking snyd. Ja, det er fint, men jeg rammer jer. Stakkes boomer. Okay, hvis det nu skulle gå helt galt, at de kommer ind for første, så... Så er det så, at du bliver der, du stiller dig der, du stiller dig der, sådan der. Det er sådan, det gør, hvis det nu skal komme så vidt. Jeg kunne godt tænke mig, at de alle sammen dør herude, nemlig. Det var den første. Næste levende billede. Fucking meget liv, de satan og de der. Jamen, det er helt vanvittigt. Hvorfor skal de have så fucking meget liv? Og så har de bare sådan nogle psykoguns også, altså. Et headshot med dem der, så dør mine mennesker. Og det gider jeg ikke. Nu er det ikke sådan, at I er ved at dø af sult og rest og alt muligt mærkeligt, men lidt. Fedt, fedt. Altså man kan da sige lige nu, har den været virkelig dårlig til at ramme. Det er en helt anden side sag. Autosave 4 her. What? Ramte de der skud, ikke? Oh shit, nu begynder vi at ligne noget. Når det begynder at være rødt, så kan den ikke tåle så meget mere efterhånden. Ej, sådan ramte den sgu også med. Den der jeg er til gengæld fucking bange for. Den tror jeg nærmest wiper de her ud på ingen tid, altså. Det kan den næsten kun gøre, fordi den er så fucking sindssyg noget, som det overhovedet kan være. Men den er nem at ramme, men prøv lige at se gunnen. Ah! Jeg kom tættere på. Kom tættere på, så jeg kan ramme dig med den ellers. Okay, lige nu er du faktisk rigtig, rigtig dårlig til at ramme. Er det den, der ikke er den bedste gun? Det kan jeg ikke huske. Nej, der er vist den anden, som eksploderer eller sådan et eller andet. Det er helt vanvittigt. Men den har meget liv. Left side. Det var lige tre skud, der lige ramte der. Okay, du er faktisk rigtig, rigtig dårlig til at ramme. Men du rammer alt andet udenom. Bogstaveligt talt, du har smadret væggen. Der røg væggen igen. Det er ikke fair. Åh, hit. Come on, kan du ikke lige dø? Ja! Kom så, folkens. Rest whatever you want. Do what you want. I'm pretty much ligeglad. Hvad, går der power igennem dem der? Det gør der faktisk. Nå, det var min telefon, der bare sagde, at der var en software-opdatering. Det var sådan helt... Så! Hold da kæft, man! We survive! Hvem det er da? Det ville jeg godt have været ærlig med. Jeg troede lige lidt, det var ved at gå galt, hvis man kan sige det på den måde. Du er på vej til rest. Kan du ikke lige gå op og melee fuck den her fucker? Prøv vel, jeg kan skille dig med faktisk for ting og sager.
Jamen, det er da fint nok. Og jeg går lige i gang med at plante det der, ja tak, så vi kan komme videre i dagens tilværelse her. Og vi skal lige have floors. Sådan der. I'm proud of you guys. Vi må gerne lave den der væg også færdig, tak nu. Og nu har jeg da bygget sådan til den. Endnu mere stormvejr. Må jeg sgu holde op. Vi kan ikke snart lave noget andet. Guys. Jeg skulle lige til at tænke, åh nej, det der regnvejr, ikke? Det ender helt galt. Eller nej, det der ild der, det ender galt. Ja, det er jo klart, at du ikke kan komme videre i den her tilværelse, når jeg ikke har sagt, du skal mine den der. Det beklager jeg. My bad. Så er han da fint tilfreds, så han kan komme videre i den tilværelse her. Jeg skal ikke have så mange seng som muligt lige nu, fordi det... Hvad så? Turn 25. Jeg er så stolt af dig. Tillykke med fødselsdagen. Og du er ret høj i at shoote. Så er vi sikre på, at du rammer. Du er sikker på, at du burde tage den lange gåtur efter... noget mad. Selvfølgelig. But hello, hello, hello. Vi er da ved at have en del mad nu. Nu vil vi sælge lortet. Det her rum heroppe, drenge, det er faktisk færdigt, så... Så vær lige sød og fjerne tingene til det. Det herinde, det skal I bare fjerne alle dem der. Bye bye med det. Kæft, jeg bruger også meget sten. Nå, nå, men det skal vel nok blive undskyld, hvad for en fisk? Vil du være sød at gå ud af mit hus? Så farvel med det der. Vi er ikke engang færdige med floors den vej. Nu går vi med floor den her vej. Hvad skal der blive af os? Så er den der. Så. Snart et værelse mere der også. Lige så snart der bliver lagt gulvtæppe på. Så er det et værelse. Ja, farvel med jer. Smut. Fins. Fins. Det kan man ikke sige. Farvel, finder. Kan ikke lide jer. Så langt, så godt. Nå, jeg har allerede bygget det. Det er fandme hurtigt. Bada! Ah. Jeg er tilfreds med, at det går rigtig godt. Jeg er så ikke tilfreds med, at jeg har et vildsvin inde i mit hjem.
my fucking god. Så var der for meget strøm, så gik det lige bug amok der. Luk det. Tak. Bygge nye ting der. Reparere tingene også. Nu. Det er faktisk ikke så langt væk. Så det må jeg godt tage. Ja. Sådan der. Planer. Kan der så fjerne. That's not necessary. Luk det. Tak. Så går helt galt, kan jeg sætte bord i midten her. Men også kommer vi til at gå helt galt. Så må I ret hurtigt til at fjerne sten efterhånden. I er ret hurtigt til alt lige nu. Vanvittigt. Okay, jamen det skulle jo også... på heldigvis kun sådan en. Ja, jeg tænkte nok. Hvad skal I... Please sige, I ikke laver en base. I laver en base. Fuck ja. Yeah. Der er for mange til, at jeg overhovedet gider at angribe, så nu vil I høre, vil I høre min taktik nu, folkens? Hvad vi gør her? De får lov til at sulte, de får lov til at gå bok og mok på hinanden. Det kan godt være, at de har meget mad her, ikke? Men de er alligevel... der er fem der. De er 11 mennesker, er det sådan, ja? 11 mennesker, og de skal have to måltider om dagen. Så det her, det skal nok hurtigt forsvinde. Så det gør de bare. Så må jeg tage de ting, der kommer ud af, ved at de prøver at bombe mig. Nu er der også en dia, der går bok og mok på mig. Kan vi ikke alle sammen bare være venner? Farvel, dia. Ja, se. De skyder allerede. Forgear, guys. Jeg skal bygge mit armorter nu. Hvad? Det tror jeg faktisk, jeg vil. Bygge mit armorter. Jeg bygger en af hver. Jeg bygger sådan en motor, sådan til at jeg skyder fucking ildkugler efter jer. Her. Det er en motor, og så bygger vi sådan en her. Sådan af. Så. Byg dem, drenge. Det kommer til at koste ret meget metal. Men byg dem alligevel. Ja, de skyder efter nogle af mine ting, og så er jeg lidt ligeglad for dem, så ikke? Se, der skyder de med de der EMP der. Men det kan ikke brænde der. Halløj, ja, vi vender det her. Sej nok. Det kunne være, at I lige ville tage vejen der forbi og lige skade lidt på dem. Gør et eller andet ved dem. Bare få dem væk herfra. Nå. Au, I skadet det. Nå. Der kommer nok ikke flere ting og sager, der ikke er venlige her. Se, de rammer også ind i... Åh, oh, nej! Åh, oh, thank you. De må bare ikke ramme hernede, så går det helt galt. Åh, oh, nej. Sluk, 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 sluk. Au, au, burning. Det er skidt. Au, burning. Sådan der. De er allerede godt op og køre igen. Hvad? Har vi ikke nogen repair her et eller andet sted? Repair? Nej, der er sgu ikke nogen, der repair. Hvad med, han er ingenting. Repair. Bok om op, du. Hvad så nu? Nå, der kommer en her også. Okay, hende kan da ikke undgå at komme det forkerte vej. Så hvis hun lige er syg og trækker sådan en kæmpe maskingevær frem, ikke? Og så bare siger det bare, bok om op. Se, jeg har allerede brugt ret meget af det. Åh,
Okay, det var bare mig, der havde vilde idéer om, at vi skulle gå bokkermok. Åh, der kan spune mig. Mine mennesker kommer til at knokle ret meget med at fjerne ild lige her for tiden, men der er ikke så meget andet at gøre, end bare at gøre det, fordi jeg har ikke bygget de der motorkanoner op endnu. Så jeg teknisk set kunne give noget modsvar. Jamen det er snart færdigt, der er ikke mere der kan brænde der. Der er en wiki. Men jeg er lidt ligeglad med, der er en wiki. Vi skal bare lave en wooden wall der. Oh god, no. Og lige halløj! Hvad er du her for i halv lige halløj? Ved du hvad? Gå lige bok amok, ikke? De sigter nemlig selv efter det allerede, folkens. Så de går allerede bok amok der. Jeg kan håbe, jeg får nogle ret gode hits her til at starte med. Skal vi se? Nej. Jeg ramte sandsækken! Det må da tælle som lidt. Ja, det er EMP'en. Eller nøbbel. De er så fucking irriterende, ja. Men det mindste skyder I for noget indenfor. Det er fint nok. Alt det her, det brænder bare væk nu. Jeg var bare en wooden wall der igen. Wow, hvad nu? Holy shit! Okay, det her det kommer til at blive en spændende kamp, folkens. Det her det bliver kommer til at være rigtig sjovt her, ikke? Det der, det er død og pine voldeligt. De har allerede dræbt den ene. Men de går allerede bok amok på de andre, så lad dem gøre det. Lad dem styre deres eget lille show. I kan godt se, hvem der taber her, ikke? Okay, de dræbte den ene. Det er jeg ret stolt af. Men hvor mange mennesker mistede de ikke også? 1, 2, 3, 4, 5 mennesker. Og den 6. han ligger til døende. Ham går jeg i hvert fald ikke op og henter. Og hvor mange af dem, der blev skadet ham, er han dør nok på vej hjem. Dem der er der faktisk en chance for, at jeg kan ramme med dem her, men de her, de er så slidt op allerede, de her mennesker her, så lad os bare trække dem hjem. Lad os vente lidt endnu, det er ikke noget der... Holy shit, man! Hvad er sket her? Hold da. Der er vist noget, jeg ikke har set. Der er lukket her, og så skal man være sådan, og så skal man være sådan, og så sådan, og så skal der være en dør i wooden door, sådan der. For det er helt rigtigt i hvert fald. Men folkens, vi er ved at have lidt problemer, så I skal skynde jer at bygge det, hvis I skal noget. Det kan I ikke, for I har ikke noget træ, så enkelt er det. Så folkens, vær sød at stå op og gå herind. Så har jeg 3 turds der ude foran, det går nok trist. Højst sandsynligt. Okay, der er faktisk en gun her, jeg kan få. Rullekanonen her, ikke? That's nice. Heldigvis er de skadet lidt. Men de er ikke døende. Svær. Sniper-riffen, lean-fuel, sniper-riffen, der. Har du body armor? Ja, det er faktisk. Skal det her. For they are coming! Jackstrøm. That's just fucking irritating.
Jeg har ikke engang ramt den endnu. Nu ramte du den eller hvad? Nej. Hvis jeg nu sætter en til, ligger være noget. Hvis kan jeg så ikke sætte ham til at bygge det der kabler der? Fordi hvis han bygger de kabler der, så får de jeg lige strøm. Og hvis de får strøm, så kan vi gøre lidt igen og gøre lidt skade på dem, inden de kommer for tæt. Wow, det skal så også være nu. Skyd igen! Jeg tænker, at sniperne måske kan gøre et eller andet lige her, inden at det er ved at ende helt galt, hvis man kan sige det på den her måde. Og desværre bliver jeg snart nødt til at slutte episoden, fordi jeg skal ned og spise. Men jeg håber da lige, at jeg kan nå at gøre et eller andet her. Den er nemlig ikke ramt endnu. Han har ramt alt andet udenom. Så sniper så faktisk lidt effektiv nu. Man skal bare vide, hvordan man skal slå dem ihjel under. Ah, I skal så også ramme lidt, guys. Og så ramte våbenet. Fedt nok. Det er lidt lige meget med det. Ramt igen. Sådan der. Minefield skud. Piss os. Guys. Kan I ikke godt ramme? De hernede har det heller ikke så godt. Okay, lad os lige prøve at gå på dem op med det her. Shit, man. Okay, du skal bare her nu. Jeg skal lige holde øje med de andre her. Ah, come on. Dræb den nu. Selvfølgelig, det er ikke safe, det jeg lige laver lige nu her. Ah, ramte du igen der. Du er sandsaken. Åh, I ramt! I ramt! I'm so proud. Jeg lige sidder stille der, ikke? Jeg kan måske ikke komme ind. Nødvide! Ej, så jeg godt, hvor den der begyndte at rappe hen. Det gider jeg ikke at være med til. Det er der ikke engang noget våben. Det kunne være, at jeg skulle give hende våben. Kan du ikke godt snart dø? Wow. Du er virkelig god til at ikke at ramme. Du har ramt alt andet, bortset fra den, du egentlig prøvede at skyde efter. Men det er fint nok, at jeg ved, at I har en fucking svaghed i det her. Især med den der gun. Okay, så man skal ikke helt undervurdere snipers der. Det kan du gøre lidt i hvert fald engang imellem. Okay, jeg håber I øver jer lidt på at skyde, ikke? Fordi det er det der lidt ved at være pain in the ass. Okay, de stiger to. Han her stiger 200 hver gang, han skyder et skud. Men det her, det er da ved at være træls. Ja! Oh!
Nice, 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 drenge. Fuck, hvor er det her nice. Minigun. Thank you. Take it. Leave it. Nej, jeg kan godt få fat i det der. Nå, fint nok. Vi tager noget metal senere. Ved I hvad, folkens? Tusind tak, fordi I så med. Og I må rigtig gerne give videoen en like, hvis I kunne lide videoen. Og hvis I ikke allerede har subscribet til Rødgrød med Flødgamers og godt kan lide, hvad det er, jeg laver, så må I meget gerne subscribe. Og så ses vi i næste episode i RimWorld, folkens. Hej hej!